Mit navn er Alexander. Jeg er 25 år gammel, og jeg læser Manufacturing and Operations and Engineering på Aalborg Universitet i København. Min uddannelse er delt op i sådan to aspekter. Du kan enten være meget glad for service og organisationsteori, hvor den menneske arbejder, hvor den organisation er struktureret, logistik, alt den slags ting. Og så er der automatisering og det med robotter. Det vil sige, for begge to er temaerne nok, at det handler om, at man optimerer processer. Man forbedrer det for arbejdere, det vi kalder value added. Personligt så er jeg selv på automatiseringsdelen. Jeg synes helt klart, at det med robotter er rigtig spændende. Og det med at prøve at kunne finde tekniske løsninger til udfordringer. Jeg tror, jeg bruger min fritid som så mange andre mennesker. Jeg bruger det på venner, spille computer, træne. Det synes jeg er rigtig dejligt. Træning er for mig nogle gange noget, der kan tage min hjerne væk fra ting. Det er ikke en byrde, fordi jeg får lov bare at være mig selv og bare stå og høre dum trampomusik. Og så bare stå og kun have det i hovedet. Det er meget rart, når man skal tage det væk. Da jeg læste det her Aalborg Universitet, arbejdede meget med gruppearbejde, så blev jeg faktisk lidt skræmt væk. Jeg tænkte, at det var ikke lige mig. Jeg var lidt selv så super meget fan af gruppearbejde. Men så tænkte jeg også, at det er jo ligesom sådan, jeg kommer til arbejde, når jeg kommer ud i det rigtige erhvervsliv. Og så er det bedre at lave alle mine store fejl på universitetet, end at lave dem, når jeg starter derude. Og nu synes jeg faktisk, det er rigtig sjovt. Nu giver det rigtig meget mening for mig. Når man læser sådan en teknisk uddannelse, så nogle gange så opdager man nogle forskellige aspekter. Enten er det noget kode, eller også er det måske hobbyelektronik. Og der har skolen gode muligheder for, at man kan sidde og nørde lidt med det i sin fritid. At man kan sidde og lege med det og blive lidt klogere på det. Og det kan være ren basis, og det kan du tage i dit eget tempo, som vi ved. Det er rigtig rart, at man kan sidde og tage sine faglige udfordringer, og så sidde og lege lidt med dem. Og så gøre præcis, hvad man synes, der er sjovt. Man skal læse Manufacturing and Operations Engineering, hvis man gerne vil have nogle tekniske kompetencer. Det gør det muligt at løse en masse forskellige problemstillinger. Det med at kunne tænke i baner af produktion, det med at tænke i baner af procesoptimering, det med at tænke i baner af, hvad er værdigivende for en proces, og hvad er værdigivende for en produktion. Det synes jeg er nogle rigtig gode kompetencer, jeg har fået. Og det er derfor, jeg er rigtig glad for, at jeg har valgt det.